man besøger vores samlinger og ser på alle de her skulpturer, så er det jo klart, at det, man ser, det er det hvid marmor. Man kan gå igennem sal efter sal efter sal, og man bliver mødt af det ene hvide marmorværk efter det andet, som er utrolig smukke. Men det gør også, at vi som mennesker er blevet meget marmorblinde på en eller anden måde. Det er det, vi ser, og det er det, vi har vendet os til, og det er det, vi forventer at se. Også når vi taler om antikken, så er det, folk tænker på, og det billede, de danner sig i hovedet, er hvide marmorskulpturer. Og det håber jeg jo på at kunne rykke noget ved med min forskning, sammen med mine kollegaer, at gøre noget med det her. Fordi fortiden var farverig, så når man går igennem de her samlinger, skal man huske på, at de var alle sammen bemalet i et væld af farver. De fremstod altså ikke som hvide. Der har været knald på, de har haft hudfarve, hårfarve, øjenfarve. Deres tøj har været i alle mulige farver. Og for mange kan det godt komme som noget, som en lidt voldsom overraskelse på en eller anden måde. Og de fleste mennesker, jeg taler med om det her, bliver for det første overrasket, men er også ofte modvillige. Og når man præsenterer dem for nogle af de her rekonstruktioner, som vi af og til laver af de her bemalede værker, er folk ofte ret skeptiske. Og de fleste synes, de er utrolig grimme. Det er ikke altid det ord, de bruger, men det er den opfattelse, jeg synes, der er dominerende. Og det viser jo igen, hvor meget vi har vendet os til, at de skal være hvide. At den hvide marmor er normen. Og den her marmorblindhed, som dominerer, når man især tænker på antikken og på civiliseret kunst, på den måde skulpturer og så videre, så ser folk sådan en hvid, smuk marmorskulptur for deres indre øje, og altså ikke en, der er fuld af farver. Man fandt ud af, at der var farver på skulpturerne faktisk allerede meget, meget tidligt. Overraskende tidligt faktisk. I slutningen af 1700-tallet og i starten af 1800-tallet begynder man at foretage udgravninger rundt omkring. For eksempel i Pompeji i Italien og på Athens Akropolis. Og der begynder mange af de her skulpturer jo så at dukke op af jorden. Og mange af dem har faktisk helt tydelige farvespor på. Men det er ligesom om, at den viden blev ikke rigtig spredt ud. Rigtigt til resten af samfundet. Så det er egentlig noget, forskere længe har vidst helt tilbage i fra 1700-1800-tallet, men er noget, der er lidt er gået i glemmebogen, også på grund af de dominerende idéer, der har været op igennem det 19. århundrede, starten af det 20. århundrede, og hvor man har fokuseret meget på den hvide skulptur og fokuseret meget på form og ikke så meget på farve. Og det har også lidt at gøre med, at de her farver ofte er forsvundet. Altså tit så er der jo ikke sådan voldsomt mange farvespor på, når de dukker op af jorden. Kun en lille bitte smule. Og det der så skete, det var nogle gange, de blev solgt ofte de her værker. Når de blev udgravet, så blev de måske renset godt af, så de så endnu mere hvide ud. Så der var nogle rige mennesker, der ville købe dem, fordi så de pænere ud. Eller også er det faktisk sket, efter de kom ind på museerne. Det ved vi også, at det var tilfældet en gang imellem, at man har renset dem ordentligt godt og grundigt, så de så endnu mere hvide og rene og smukke ud. Hvilket er rigtig ærgerligt, når man sidder som forsker i dag og skal undersøge den oprindelige bemaling. Nu er jeg arkeolog, så det jeg forsker i er antik polykromi, altså bemalingen på de gamle skulpturer fra det gamle Grækenland og Rom. Så jeg undersøger helt specifikt de her skulpturer fra små bitte farvespor, som man nu kan støve frem, selvom der ikke er meget tilbage at se i dag. Det er dem, jeg leder efter, og så dokumenterer jeg dem og analyserer dem og sætter det ind i en større kontekst for at se, hvad det så betyder for vores forståelse af antikken. Jeg tror, noget af det, jeg synes er mest spændende, det er, at man kan blive ved med at gøre nye opdagelser. Og det kan både være, når man er på udgravning, at vi er ude og grave et sted, lad os sige i Italien eller i Grækenland, at man kan blive ved med at finde nye ting i jorden. Der er masser, selvom at de store græske og romerske kulturer er lang tid siden, 2000 år eller endnu længere, så er der stadigvæk steder, der ikke er udgravet. Og der bliver ved med at komme ting op af jorden, når arkeologerne går i gang. Men det samme er faktisk tilfældet på sit museum, og det tænker man ikke lige over, når man kommer herind i dag, for eksempel her på Glyptoteket, og ser alle de her hvide skulpturer. Men der er faktisk lige så mange opdagelser
at gøre på de her skulpturer, som har stået herinde i, for mange af dem tilfælde, over 100 år. Så kan vi altså stadigvæk blive klogere på dem. Vi bliver ikke rigtig færdige med at forske i dem og undersøge dem. De bliver ved med at fortælle nye historier. Jeg forsker også for at finde ud af, hvordan det var. Hvordan var det at leve i antikken? For eksempel i det gamle Rom. Hvordan var det at være menneske i det gamle Rom? Og hvordan så tingene ud? Ikke kun skulpturerne, men også hvordan føltes det at leve der? Hvordan lugtede det? Og hvordan var lydene og hele oplevelsen og hele samfundsoplevelsen? Hvordan var livet i antikken? Og det er utroligt svært jo selvfølgelig at finde ud af, fordi folk jo er døde i dag. De har været døde i mange tusind år, så det er op til os arkeologer og andre forskere netop at afdække de her livshistorier, så godt vi nu kan. De fire portrætter, vi har lånt, er utrolig interessante. De er lige blevet udgravet for nylig i en by, der hedder Quinum, syd for Rom. Der er de udgravet i den her by, antikke by, og er altså blevet udlånt til os her på museet. Og grunden til, at de er så interessante, for mig som forsker især, det er, at de aldrig er blevet afrenset. De har stadigvæk lidt jord på, som man kan se, hvis man kigger i montrene. De er stadigvæk beskidte og ser lidt nusset ud. Men for mig er det en helt perfekt situation. For det gør, at jeg sammen med mine kollegaer kan undersøge dem for de farvespor, der eventuelt måtte være tilbage på dem. På den ene side, så vil det jo være virkelig ærgerligt, hvis vi ikke finder nogen farve på dem overhovedet. Men sådan er præmissen egentlig for forskning. Det kan jo være, at der ikke er noget på dem her, fordi det er forsvundet. Maling forgår jo med årtusinderne, især i antikken, hvor det bliver lavet af pigment, der bliver blandet med noget bindemiddel, som f.eks. en planteolie eller et æg eller mælk. Det nedbrydes jo i løbet af et par tusind år. Så det kan jo være, at der ikke er noget maling på. Og man kunne det også være, at det egentlig var meget spændende, hvis ikke der var nogen farvespor på. Fordi det er jo ret interessant i forhold til vores egne samlinger, museumssamlinger rundt omkring i verden, om hvor meget de her farver falmer og forgår i løbet af årtierne. Vi ændrer ikke nødvendigvis fuldstændig verdenshistorien ved at sidde og lave forskning herinde på Glyptoteket, men vi rykker en lille bitte smule ved historien og ved vores historieforståelse og opfattelse af historien og det at være menneske. Og der er de hvide skulpturer faktisk et rigtig, rigtig godt eksempel, fordi de er en del af vores dannelsesideal. Den her hvide æstetik, det hvide ideal, som har hersket de sidste par hundrede år i den vestlige verden. Helt tilbage fra renæssancen og især op igennem nyklassicismen. Og det værste og mest ubehagelige eksempel er jo nazismen og fascismen. Så man tænker på, hvordan Mussolini for eksempel i Italien har brugt den hvide antik, eller ideen om den hvide antik, som en del af sin propaganda. Sammen med Nazi-Tyskland, som egentlig har ladet sig inspirere af de her kulturer, hvilket jo lader til at være ret forkert, fordi de har jo ikke været hvide. Man har hugget det i marmor, men så malet det fuldstændig. Og det er de her idéer om det civiliserede og det usiviliserede, hvor hvid, den hvide marmor og den hvide krop var det civiliserede, det mere ophøjet, det rene, mens det farvede, og dermed også den farvede krop, var barbarisk eller usiviliseret. Så ved at blive ved med at forske i fortiden, kan vi jo hele tiden blive klogere og finde ud af, hvad det er, vi egentlig har baseret vores, jamen, store del af vores samfund og opfattelser på. Polykromien eller farverne bidrager også med anden viden, ikke kun hvordan de så ud, men også håndværkstraditioner for eksempel. Hvordan arbejdede folk sammen? Hvordan arbejdede skulptøren sammen med den, der har malet den her skulptur for eksempel? Og hvilke pigmenter brugte man? Og hvor fik man dem overhovedet fra? Der er mange af de her pigmenter, der blev handlet over ekstremt lange afstande. Et af værkerne her i vores samling har vi netop fundet lapis lazuli, brugt til pigment til at bemale en skulptur. Og det var altså sådan en halvædelsten, der er blevet stammer fra Afghanistan. Og når man så lige pludselig ender på et værk fra Syrien, eller lad os sige fra Grækenland eller Rom, så siger det noget om handelsforbindelser og den kontakt, man havde. Så farveforskningen kan jo faktisk meget mere end bare sige,
at der var farve på noget, eller også var der ikke farve på noget.